problemer med hajer. Får du ondt i hovedet der, for alle de hajer i ansigtet? Ja. Au. Så prøv. Sharp blok 5000. Den eneste paraply, der blokker mod hajer. Wow, det virkede. Tak, Sharkblocker 5000. Ring til 555-888 Sharkblocker 5000 i dag og få din sharkblocker forsikret gratis. Beskytter ikke mod vejrhajer. Hajklistermærker sælges separat. Resultater kan variere.